Og Christine List, hvad fik dig til at komme til Korning for 15 år siden? Altså, det er jo helt fantastisk. Når det nu begynder at grønne sig og springer ud, og sommer og aften, og børnene render rundt og leger, så kan jeg godt have følelsen af at have lidt sommerferie. Men naturen er jo ikke det eneste, man får ved at flytte til sådan et lille samfund. Der er jo rigt foreningsliv herude, og der er jo et fantastisk sammenhold. Blev I taget godt imod, da I kom for 15 år siden? Det gjorde vi. I løbet af den første uge havde alle naboerne været herovre og hilst på, og vi havde store sammenplantninger til at stå rundt omkring og fine blomster. Så det var meget, meget overvældende. Du har siddet som medlem af skolebestyrelsen, ja. Fortæller du. Prøv at sætte nogle ord på, hvad sådan en lille skole betyder for skolen herude, den betyder jo utrolig meget. Altså skolen herude, det er jo omdrejningspunktet for mangt og meget, blandt andet foreningslivet. Og så er det særligt ved Korning Skole, som jo også er tilhørende børnehave med plads til 35 børn. De har en landsbyordning, så skolebestyrelsen, det er bestyrelse for både skole og for børnehave. Så har vi jo en rød tråd for barnet, fra det bliver født, og så indtil det er de der til 11-12 år, og så skal videre til Løsningsskole. Christine, hvis det nu var Korning, der gik hen og vandt den her pris på 50.000 kroner, ja. Hvad kunne du så tænke dig, at sådan nogle 50.000 kroner kunne bruges til? Jamen, der er jo mange ting. Jeg ved jo, at Landsbyrådet, de har jo gang i at lave natursti hernede ved åen. Dem er der masser af. Sidste spørg, jamen hvad så, hvis nu at du skulle fortælle mig eller nogen andre, hvorfor de skulle flytte til Korning? Hvad vil du så fortælle? Altså jeg vil slå på sammenholdet, og det der med, at vi kommer hinanden ved. Altså der er en bekymring for hinanden på den positive måde. Og Arne Christensen, hvad kan du fortælle om udviklingen i Korning i den tid, du har været her? Det er arbejdsmarkedsprojekt i byen, så det er liv i det. Vi har gadekær, vi har fået etableret, og der ser meget ofte nogen nede på bænken, og andre snakker, nogen kommer med en kop kaffe lige og deler en kop kaffe, og vi har folk op på kronen der på weekendtur, de går lige ned og sætter sig og hygger sig nede i gadekær og ser det. Så det bliver brugt meget. Så gadekær, det har været den investering værd, I fik lavet her? Absolut. Det trængte også til det, så det kan man så sige, at så det var godt, fik det lavet. Men I har jo i det hele taget været dygtige til at hente penge hjem til projekter her. Det har vi et meget aktivt lokalråd, som er virkelig dygtige til at få nogle penge hentet til projekterne. For udover gadekæret her, så har I også holdt en stor fortællefestival hernede. Man kan så sige, at alt det, vi får penge til, det kræver jo også, at man selv gør en indsats, ellers får man ikke de miler. Og det her kan vi også have mønstre i Korning. Et fantastisk sammenhold til os. Og det er alle sammen ved frivillige arbejdskraft? Det er frivillige arbejdskraft. Vi skal lige vide, hvorfor skal jeg flytte til Korning? Det er dejligt frit. Der er en god skole, de kan komme i børnene. Og det er godt for ens liv. Og du bor tæt og centralt ved arbejdspladser, du kan køre ganske lidt til det. En halv time, så er vi i Aarhus, 10 minutter i Hæst. Og så er der for øvrigt, der er billig byggrund. Alle mulighederne, de er. Og det er jo mange børn her. Og det er jo det skal til for at holde gang i hele området.